nakkekraven på, hvis den skulle blive voldsomme sidebevægelser i traktoren op ad banen. Hold så Søren Jacobsen over 5. Jeg tror, vi får Søren på pallen, men det bliver nok en 3. plads. Eller det gør det. Jeg er sikker på, at vi er på en 394 meter. 93-36 til Fenrier. 3. plads til Søren Jacobsen og Fenrier. Og det kan godt være, at man troede, at det kan vi måske lige gøre lidt bedre. Men ret beset, så er det her et flot træk af Fenrier-traktoren med Søren Jacobsen. Og jeg tror, han er fuld ud.